Godmorgen, og velkommen til kanalen. Hvis du ikke har været her før, så hedder jeg Louise, og jeg er gift med Claus. Og vi har fire børn. I dag skal vi holde en lille hyggedag, en lille hyggefest. Og det har vi gjort sådan en over hele sommeren her, hvor vi har været under lockdown. Og vi har holdt jul, og vi har holdt nytår, og Halloween, og alt sådan noget. Og mest af alt nok for de to mindste piger, vi har, som hedder Dagmar og Vera, der er 3 og 5 år. Fordi at de ikke har kunnet komme i børnehave, så skulle der være lidt sjovt. Nu har vi så besluttet, at vi ind over sommeren, fordi vi ikke kunne komme på vores rejse til Komodo, også holder de her fester. Så i dag der skal vi holde en fest, som hedder Spis hvad du vil i dag. Normalt har vi den i februar, fordi vi synes, at februar er den kedeligste måned overhovedet. Og der må man som navnet spise fuldstændig hvad man vil. Så de seneste dage, de har simpelthen bare været fyldt med ønskelister til superflyers og is og popcorn, som er en stor del af den mad, som der bliver ønsket fra børnenes side. Og de to store børn, Bertram og Agnes. Bertram er 16, Agnes bliver 15 i morgen. Nej, det er helt vildt, mand. Vi holder fødselsdag og spiser hver dag sammen igen. Men kom og vær med. Det bliver sjovt, super hyggeligt, skørt. Velkommen til. Og jeg har lovet, at Agnes hun kan få noget pizza. Så vi skal have lavet en, en pizzabund. Og vi skal have skåret en masse bacon. Vi skal have stegt nogle pølser. Så jeg har opløst noget gær her. Og så skal jeg faktisk også have bagt nogle, et par boller, fordi Bertram han vil gerne have burger. Ej, hvor den hyler altså. Nå, vi skal have skåret en masse bacon, fordi der bliver bare spist tonsvis af bacon på sådan en spis for dig i dag. Og den første pande, den ryger i ovnen her. Og så skal vi have lavet nogle brunchpølser. Der skal hentes nogle is frem, og der skal laves en masse popcorn. Donut den ene, donut den anden. Kan du holde det hen til kameraet her, så vi kan se? Donuts finger, donut kager. Se der. Og ja, vi skal have lavet vores berømte slikfad her. Og I kan høre popcornen inde i ovnen. Skal vi altså også have lavet en del af. Ej, det bliver en fest. Det bliver så godt, så godt. Vi laver en bund til Agnes her. Hej Agnes, vi ser sådan lige, så forbereder vi lige din bund her. Ja. Og så kan du selv putte det der skinke og tomat og sådan noget på. Og Bertram skulle have nogle boller. Så ud af det sidste, der laver vi nogle boller og ruller dem i sådan nogle sesamfrø. Det er det. Se, lige en gang. Nu er vi bare snart i fuld sving. Er det lækkert, Vera? Hva? Ja. Slik, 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 slik. Bacon, bacon, bacon. Pølse, pølse, pølse. Sodavand, sodavand, sodavand. Ej, det er godt. Nå, lamsi. Så er vi kommet til bordet. Og lad os prøve at se lidt på... Der er simpelthen en, der spiser helt almindelig morgenmad. Ja, det er sådan lidt underligt, ikke? Jo, det er sådan lidt mærkeligt. Og så er der nogen, der kører... Is og... Du kører is og donuts. Og yoghurt. Og du kører også donuts. Og du kører bacon og kirsebær og lakridspiber. Ja, tak. Og en grøn sodavand. Mm. Og så er der... Og hvad kører Dagmar her? Dagmar kører også lige lidt is og frosne jordbær og chokoladekiks. Og et stykke. Ej, det ser godt ud. Og prøv at se. Champagne og kaffe og... Ej, det er lækkert. Det er så lækkert. Hvad siger du? Jeg er mæt. Er du mæt? Jamen, du har jo kun spist én is. Du skulle have mange is.
Jeg sagde, at kun skulle have to. To is til morgen? Du skulle have fire is. Du skulle have fire is, ja, det mener jeg også, du sagde. Hvad med dig, Vera? Er du ved at være med? Nej. Birdie? Jeg er ved at være med. Du er ved at være med. Jeg har slet ikke været sulten. Du har slet ikke sulten? Nej, det var jeg ikke. Nå, ja, så er det jo sådan nemt. Jeg er aldrig sulten om morgenen. Det er ikke det værste. Det er det gode. Så synes jeg bare, du skal give mig din champagne. Det er da ikke noget med sult, der gør. Det der tørst. Nå, det er tørst, okay. Det er noget mærkeligt at sige. Ja, det er mærkeligt noget. Han er nødt til at få sin champagne. Det er en grim idé. Hvad kan man? Man kan sagtens drikke sodavand, selvom man er helt fyldt vand. Det er da nemmere, end at drikke en liter sodavand, hvis man er helt nødt. Ja, det er det godt nok. Men det er da også bare en lækker diæt, de har kørende der. Ja, cola og grønt sodavand. Nu er jeg færdig. Må jeg gerne rejse mig? Ja. Jeg kan ikke. Du skal lige sige noget. Tak for mig. Sådan. Bollerne er færdige, og Agnes pizzabund, den er der. Så fik vi handlet det sidste. En rød tyggegumminæs. Kan man selv bestemme det, tror jeg? Ja, en rød tyggegumminæs. Ja, og så tænkte jeg, at måske Bertram gerne vil være med på en bøf. Ja, det er meget fedt på. Nå, okay. Vi får se. Om de finder noget for dit blik. Nej, stop nu. Det er lige meget. Vera sagde med den røde næse, ikke også? Var det godt? Mhm. Vi har altså også købt sådan nogle lækre appelsinis. Dem har jeg også. Ja, dem, det var dem, du elskede. Og så den her. Da jeg var lille, så var de her dobbelt så store. Appelsinis. Eller så er du halvt så lille. Skal du sige halvt så stor? Store, nej, hvor står vi og filmer? Er det godt, Vera? Er det godt, at man spiser is hele dagen? Er der så tyggegummiet tilbage? Nå, det er smart. Kan du lige tygge lidt på? Nå, det er popcorn. Sikken fest. Så har vi forberedt frokosten, som er vores dessert med noget tilbehør. Og ja, vi leder stadig efter de der høvlede peberrod et eller andet sted. Så er der vores hummer med smør og hvidløg. Der er Bertrams pakkedrenge. Der er flere forskellige slags skinke til Agnes pizza. Pizzafyld og pizzasovs. Hendes pizzabund. Og så er der de der burgerboller. Det bliver en god dag. Dejlig dag. Okay. Ja, jeg er klar. Sådan. En dag fyldt med hygge og champagne. Det er det samme. Det er det samme, ja. Er de gode? Ja. Jeg har ikke spist det. Mor, de der big boy burger på Bones, de kan der ingenting i forhold til det her. De kan ingenting, de der big boys. Jeg mener det. Hvor sikker? Skal du lige prøve at tjekke, om den er stegt ind i? Nå ja, kan du se? Hvordan er det gået på linjen derinde? Jeg prøver at skære den ind. Nå, slår I mave? Ja, det gør. Skal vi snart have noget at spise, Dagmar? Ja, jeg skal have hummer. Du skal have hummer? Det er rigtigt. De er gjort klar med hvidløg og smør. Hvor filmmanden? Filmmanden, det ved jeg ikke, hvor han er. Jeg tror lige, han er ude og... Hvad var det, du smed på gulvet? Ude og skide et film med kameraet. Ja. Hvad med dig, Vera? Er du mæt, eller kan du spise en hel masse mere? En masse mere. Ja. Skal jeg meget mere slikker popcorn? Ja, meget mere slikker popcorn. Skal jeg meget nu? Jeg har ikke fået aftensmad. Nej, det er rigtigt. Der skal du have bøf og pasta. Skal du bøf og pasta? Is. Nej, du skal bare have is. Okay. Ja, ja. Og noget andet. Og noget andet. Hvad skal du have? Jeg skal have de der kæmpe bøffer, det glæder mig faktisk lidt til. Ja, de ser gode ud. Ja. Jeg skal også have et hjørne af en. Jeg kan ikke få et hjørne af en rund bøf, jo. Kan ikke det? Nej, der er ingen hjørner på. Så jeg får et lavkagestykke? Ja, det kan vi få. Jeg er ikke meget sulten, det bliver jeg simpelthen nødt til at sige. Hej, så skat. Hej. Skal vi snart have noget mad? Nej. Så det bliver færdigt, så spiser jeg lige et slik. Ja, vi har lige fyldt slikfadet op. Og så er der kørt tomat og vandmelon ind. Der er noget børnechampagne og nogle juice og nogle... af de der grønne sodavand, som de store er glade ved.
Så er der sådan noget skinke, som Agnes gerne vil have resten af, som også er på pizzaen. Så er der lidt salat til Bertrams burger. Og ovnen er lige ved at varme op. Grillen er ved at varme op. Vi har hummerne. Vi har lige et par bøffer. Og Agnes mozzarella pizza. Og så er jeg simpelthen bare ked af at sige det. Hvad er den der dagmatærte, ikke? Der er simpelthen ikke meget salt i den. Det kan altså godt være, at det ikke kommer til at ske. Og så her. Så laver vi lige lidt popcorn. Fordi popcorn, det er der altså også bestilt. Hvad siger du? Jeg tror, du er en god nok. Tror du, en er nok? Ja. Nu er den nok. Er det en god aften? Ja, det er det. Hvad er det, du spiser? Det er Super Fighters. Super Fighters? Er det ikke det, de hedder? Jeg ved det ikke. Jeg er ret sikker på, de hedder. De, ja, ja, ja. Nej, det er de... Super Flyers? Det er de sorte. Super Fighters? Mhm. Hvor mange har du spist af dem? Jeg ved, der er ikke et par pakker. Nej, du har spist flere. Der er spist for mange pakker. 6 pakker? Der er 8, bare 8 pakker, var det ikke? Jo. Er de store? Mhm. Det smager også godt. De er gode. Nu har vi den lækre pizza, der lige står her på efter varmen. Ej, den ser bare god ud, mand. Ej, jeg vil ikke være så blandet. Jeg tror hellere, vi vil have et glas rødvin til den lille bøf. Jo, jeg gad godt at åbne den der. Nå ja, det kunne have været sjovt. Så er der lavet lidt ekstra popcorn, hvis der er nogen, der havde de lyster. Og så er der... Ja. Er det godt, Dagmar? Mhm. Vi skal altså spise aftensmad lige om lidt. Der skal du også spise slik. Masser af slik. Jeg har kun én hakkepølse. Og du skal sidde ved bordet. Mhm. Mhm. Mm-hmm. Ja, det skal jeg da love for. Øj, hvor ser de gode ud, mand. Det er bare halleluja. Og Bertrams lille hakdreng. Kom, skal jeg have en lille dims. Nå, den er nærmest sød. Det er næsten sund, han skal have sådan en lille frikadelle. Ja, det er det faktisk. Han vil gerne få et stykke min. Jeg tror faktisk, at det er der. Ja, det er der. Så er hummerne færdige. Og bøfferne. Og vi er faktisk ved at være klar til at spise noget dejlig aftensmad. Så er vi simpelthen bare nået til vejs ende med vores spis, hvad du ved dag. Og jeg er krøbet i sofaen. Også mig. Og du er her også. Hej smukke. Hej. Og jeg kan ikke spise noget som helst. Det kan jeg godt. Kan du det? Hvad kan du spise? Jeg ved, du er så helt. En iskaffe. En iskaffe? Ja, du må ud og lave dig en iskaffe. Jeg kan ikke mere. Jeg er mæt. Så herfra, så er det simpelthen bare ved at være tak for i dag. Og tak fordi I så med. I morgen har jeg fødselsdag. I morgen har jeg fødselsdag. Så måske er der nogle rester. Nogle rester for at spise det ved dagen. Vi har i hvert fald ikke noget af de der 5 kilo slik, eller hvor meget det var. Så godnat. Godnat, mor. Sov godt.